God aften og hjertelig velkommen til Hundequizzen, hvor vi herinde som sædvanlig har Gita Nørby som dommer og Lise Lotte Christensen som hundefagmand, kunne man sige. Og ude på banerne Monrad og Rislund som de kommentatorer, der kommer med de meget elskværdige kommentarer til hundenes præstationer. Men inden de præstationer, en præsentation. Her først Pjoske, en dejlig blanding af, ja, jeg ved ikke hvad. Hun er hjembragt i triumf, går jeg derude fra Sverige, og nu bor hun trygt og godt i Sundsted, som ligger nord for Nørresundby. Hos nemlig Lis Mikkelsen, arkeologistuderende, og hendes sambo, hedder det vist, ja. Klas Persson, som er fotograf, og ude på fløjen sidder så slutteligt Lises niece Lærke på 12 år. Herover en repræsentant for en, i øjeblikket i hvert fald meget populær, hunderace, dalmatinerne. Det er Fifi, og det er hun måske også. Hun er i hvert fald 2 år gammel og bestemt ikke pletfri. Det var synd at sige. Hun hører hjemme i Odense hos familien Jørgensen, Janne, som er sygeplejerske. Hendes mand i midten, Thomas, som er direktør for et affaldsselskab. Det var da vemmelig, var. Nej, det lyder, jeg synes, det er så godt. Nå, okay. Ja. Jeg synes, det lyder deprimerende, men never mind. Og deres datter Julie, 13 år, som går til ridning, det kan måske ikke overraske. Mere overraskende er det, at Julie kan også godt lide at lave mad i den alder. Det er flot. Men velkommen til alle 8 i hvert fald. Ja, Julie, du kan godt lide at lave mad. Hvor tit står der hestebøffer på menuen? Aldrig. Nej, du er ikke kannibal. Jeg nævnte dalmatinernes popularitet, og det skyldes jo givetvis Disney's 101 dalmatiner. Ikke? Tror I, det er godt for en race at blive så overmåde populær? Nej, det er nok ikke så godt, fordi hvis der kunne nemt blive indavler og sådan noget, så man skal nok passe lidt på. Men I har ingen problemer der? Nej, det har vi ikke. Okay. Ved du hvad, I skrev, at Fifi kunne smile. Ja, det kan den. Hvordan gør den det? Er det noget, I får den til, eller er det bare noget, den gør? Det er noget, den gør, når der kommer gæster, og når der kommer mennesker ind. Det er ikke noget, vi kan få den til at gøre på kommando. Nej. Men ved du hvad, jeg har nemlig spurgt Liselotte Christensen, som er vores hundeekspert her. Ja. Og hun siger, at det er en pacificerende handling, en venlig handling, og at hunde kun gør det mod mennesker. Mm-hmm. Det synes jeg er ganske sjovt. Det er ikke noget, hunde gør indbyrdes. Nej. Det var bare set det. Du siger sprog til os. Ja. De snærer nok mere til hinanden, end de smiler. Det ja, det kan være. Okay. Jeg sagde før, at det Pjoske var en blanding, og jeg ved ikke hvad, men det ved I måske hvad? Ja, det ved vi. Hun er en halv som er jæde, og så en fjerdedel Beard Collie og en fjerdedel Dobermann. Ja, nu har vi snart alle raserne. Ja. Det må jeg sige. Pjoske kommer fra Sverige. Svensk navn? Ja. Hvad betyder det? Det betyder sådan en lille kryster. En lille krydstår. Men er det ikke så forfærdeligt svært, det der med grænsen af Sverige og Danmark? Stadigvæk? Altså, det var ikke svært at få hende med til Danmark. Jeg skulle have en dyrlægeerklæring på, at hunden var okay. Ja. Og så kunne jeg sådan set bare tage hende med. Hvad så den anden vej? Ja, det er straks lidt sværere, fordi der skal man have den vaccineret mod hundegalskab. Ja. Og det skal man vist, det koster vist 2.000 kroner, og så skal man være et godt stykke tid i forvejen. Et halvt års tid tager det vist, inden man kan få den med. Hvorfor er svenskerne så opmærksomme på os, og vi er mere velkommen, vi siger mere velkommen til dem? Jamen det er noget med, at de tror, at der er smittefare for hundegalskab i Danmark, selvom det vist er mange, mange år siden, der sidst har været en hverken rev eller hund. Svenskere, ja. Fordi man hedder Pjoske, og måske er en lille krydster, så er det jo ikke sikkert, man opgiver ævret, når man skal ud på en labyrint. Lad os se Pjoske. Navnet Pjoske tilkendegiver noget pjuske, der sjosker omkring, ifølge det her leksikon. Ja, her i labyrinten vil vi jo gerne se målrettede og veltrimmede hunde. Det lover ikke godt. Hvad er det, du har sendt os på halsen, Poul? Ja, forløbig er der altså 12 år i Lærke, vi har fået på banen. Hun ser da rimelig nyvaske ud, synes du ikke? Jo, bestemt da. Ingen problemer der. Og så kommer Pjoske, blandingens race, hun. Hvad har du egentlig forestillet? Der skulle de pludselig sende en kamel ind i labyrinten.
Nej, jeg mener en hundhund, altså en tæve. Nå, nå, jamen så brug farveudtrykkene, du. Ja. Ja. Men Pjoske her er vel ikke det store lys i en labyrint. Det påvirker af både spejleklovner og katte. Den er ligeglad med det hele, du. Måske lige bortset fra for noget æg. Ja. I hvert fald ligeglad med reglerne, efter hvilke man jo skal bevæge sig nede mellem de hvide vægge og ikke hen over dem. Ja. Jamen, jeg ved godt, at Joske ligesom sprang noget forhindring over, men jeg synes, det var et ret godt løb igennem labyrinten, så 3 point til Joske. Fint. Sådan. Ja. Og nu kommer så en af de populære dalmatinere, kendt for deres fart og gå på mod. Lad os se, om det holder stik. Værsgo, Jan. Ja, lad os det, Poul, men turbotempo alene er jo ikke nok. Det er jo sådan, at labyrinten også stiller krav til hundens navigationsevne. Ja, og jeg kan fortælle dig, at der på verdensplan kun er ganske få hunde, der er uddannet navigatører. Og der fik vi så Julie igennem. Og der kommer Fifi. Og så skal vi måske se. Ej, det skal vi ikke. Ja, jeg var også lige ved at tro, at Fifi var nået igennem på under 8 sekunder, men... nu tror jeg, det er noget andet, hun bliver berømt for. Ja, kan man ikke sige, at Fifi næsten flotter med udgangen, uden at kunne finde den? Fifi! Jeg er blevet inspireret til at slå op under pletfjerneren her. Det meste kan fjernes med stenkulsnaft, der står der. Tror du ikke, Julie ville blive glad for en pæn, hvid hund? Dalmatiner skal jo være plettet. Jamen, det kan være en fejl, hvor herre har lavet helt fra starten. Det vil i givet fald ikke være den eneste. Nu sidder vi jo ikke her for at gå i rette med skaberen. Bevares, bevares. Men jeg er nu også kommet i tvivl om, hvorvidt vi ser her for at få en hund igennem en labyrint. Det havde vist ikke hjulpet, om så samtlige 101 dalmatiner havde været sat på opgaven. Næppe. Men det kunne altså være sket. Og så tror jeg lige frem. Hallo. Ja, Julia har set i øjnene, hvis hun vil have Fifi med sig hjem, så må hun selv hente hende. Ja, anderledes kan det vist ikke være. Hej, Fifi, kom her! Hej du, Fifi! Ja, Fifi, sådan! God hund! Hey, Fifi. Kom her! Hjælp mig lige med at holde hende en øjeblik her, du. Så jeg kan komme bedre til med pletfjerneren her. Så, Julie, nu skal du bare se! Ja, som vi kan se, så altså, duede jo alligevel pletfjerneren ikke på hunden. Det er jo godt nok, ikke, Julie? Ja. Vi skal have nogle point. Det skal vi, men Fifi får 1 point. Som alle pletterne i behold. Ja. Ja, I skal være klar på jeres knapperødt og blåthold, fordi I skal til at finde ud af, hvad det er for et mærkeligt gadekryds, vi har gensplejset til jer. Der er 3 racer i, og der er et ben par race. Bare byde ind. Kommer her. Værsgo. Mærkelig, mærkelig kreatur. Ja. Værsgo, Pjoske. Der er kongepudel. Det er der, det var den første. Og så er der en dobbermand. Det er så ikke rigtigt. Så røg der en over til jeres modstandere. Og så er der en... Nå, okay. Ja, nej, kom bare. En greyhound, tror jeg. Ja, nej. Den bonger ud. Så skal vi lige have en midterstykke, om man så må sige. Kan I det? Ja, det er en jagthund. Ah, det er ikke nok. Jagthund, hør du. Ikke helt nok.
Nej, I får lov, Fifi. Kom. Ja. Dansk hønsehund. Dansk hønsehund? Ja. Nej. Svensk hønsehund. Nej. Der røg to gift derovre. Det bliver værre og værre. Men det er... Det er det sidste bud. Hvad siger du, Lærke? Fordi vi må have afsluttet auktionen. Ja. Hvor meget? Hvad siger I så? Vi spørger Lærke. Hun har læst. Det er ikke en dansk, og det er ikke en svensk. Hvad er det så? En hønsehund. Ja. Ja. Men den har en betegnelse. Rohåret hønsehund. Og hvad hedder så den anden? Jamen, du sagde korthåret, ikke? En korthåret. Korthåret, sagde du korthåret? En korthåret hønsehund. Ja, men det er rigtigt. Okay, det er godt nok. Det er den sidste. Ja. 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 Med løjer og trisser, ikke? Ja, ja. Og så er Pjoske parat til at vise, hvad et såkaldt gadekryds kan stille op ude på en agilitybane. Værsgo, derude. Tak skal du have, Poul. Og vi kører på. Pjoske er på banen. Og det skal selvfølgelig blive interessant at se, om mangel på ædelbyrd og stamtavle skulle spille ind på Pjoskes præstation. Kan det så komme afsted? Det er det. Måske. Kom så, Pjoske. Kom så. Ja, pas så på. Balancen, kom. Balancen. Jamen altså, det går jo slet ikke så tosset endda. Hey, kan du ikke skaffe mig en tip eller bare et eller andet, jeg kan tage over, men jeg fryser med porren til. Nu bliver vi lige nødt til at gøre det her færdigt. Jeg fryser altså, jeg bliver sgu syg af det her. Ah, det er da din egen skyld. Ja, bare nu ikke også Lis Mikkelsen her kommer til at fryse, for så er det kolde fødder her. Men gejsten er usvækket hos både Lis og Pjoske. Og her sætter de ind med en veritabel slutspurt hjem til en helt forståelig stolt familie. Så skal vi hjælpe med. Og Pjoske ligger her lover med halen. 4 point til Pjoske. Flot. Ja, og så glæder vi os til at se Fifi få ud på banen. Men forinden lige, Jan, fortæl mig, hvad er det for en mærkelig forfrossen pind, du sidder med derude egentlig? Du er ikke den eneste, der undrer dig, Poul, men sagen er den, at det gik ikke helt som forventet med min kollegas pletfjerner. Ja, faktisk, så må hans kittel have været en stor fedtplet, for som det ses, så blev den kraftigt reduceret ved mødet ved rensevæsken. Ja. Til gengæld var Fifis pletter, som vi ser det her, helt anderledes modstandsdygtige. Værsgo, Fifi. Fifi. Ja, Fifi viser ikke umiddelbart den store forståelse for løsningen af den stillede opgave. Fifi, kom her. Ja, det er jo lige så godt at stille op med en julepisker. Fifi. Her ser jeg og fryser. Den kommer ikke. Fifi, kom nu her. Kom lige. Fifi, kom nu her. Nej, det er heller ikke rundesang, det her. Ej, Fifi. Fifi. Træn lige. Åh, herre, Fifi. Fifi. Ja, det har vi set det her. Men det er måske det eneste, Fifi kan. Fifi, dygtig. Fifi. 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 Se her. Kom her. Fifi. Fifi. Så er det måske lige før Fifi læner sig op af en diskvalifikation. Det var så næsten det eneste, der manglede. Sammenfatter jo på sin vis Fifis præstation. Ja, det er noget lort. Fifi, kom nu her. Ja, er du dygtig? Ja, dygtig. Nej, kom nu her. Kom her. Kom, Fifi. Fifi. Kom nu. Fifi. Nej. Fifi, kom nu her. Fifi, kom nu her.
Grete. Ren skovtur. Fifi! Fifi lavede på en måde sit eget lille løb, men det giver altså kun et point. Så nu er mellemstillingen 11 til Pjoske og 3 til Fifi. Og så er gode råd ikke dyre, de er derimod gratis. I aften om, hvad vi gør, når hunden vil forsvare sin madskål. Værsgo, Gitta og Lotte. Liselotte, når man nu giver hunden mad, og man af en eller anden grund vil flytte den, så knurrer hunden. Mm. Og vi ved vel godt, det ikke er mig, den knurrer, men lige knurrer den. Nej, jeg laver det. Ja. Hvad så? Hvis vi nu starter med og prøver at se det fra hundens synspunkt, ja. Så mad er meget, det er en meget vigtig del af livet. Det har noget med overlevelse at gøre, så mad er vigtigt. Det skal vi huske på først og fremmest. Så tager vi maden, og så fodrer vi den en gang om dagen. Ja. Måske to gange om dagen, men højst sandsynligt en gang om dagen. Ja. Så den mad, der bliver sat ned, den er meget, meget vigtig for hunden. Det forstår jeg. Det vi skal gøre, og når vi så prøver at fjerne maden, så er der nogen hunde, der misforstår det lidt, og så tænker de, den kommer aldrig igen. Nej. Ja, det er også en måde at fodre dig selv på. Så det vi skal gøre, i stedet for først og fremmest, folk vil jo som oftest reagere voldsomt mod hunden. De vil tage fat i den, og så vil de sige, føj, nu skal jeg lære dig. Ja. Det eneste, man gør ved at gøre det, er rent faktisk at yderligere provokere hunden ophælde dens aggressivitet og dens lyst til at forsvare, for den er jo klar over, nu skal det forsvares. Ja. Så hvad skal man så gøre? Det vi simpelthen skal gøre, Gitta, det er, vi går lige i køkkengemmerne her. Ja. Vi skal bare se her. Nej. Nu er der lige pludselig 3 skåle. Ja. Godt. Samme portion mad, men der er 3 skåle, og jeg fjerner også dens almindelige madskål, for jeg vil ikke have, at hunden, den kan godt associere det her med min også. Min. Så nu i stedet for, så er det simpelthen nogle gamle serverings... Ej, læg dig. Nogle gamle serveringsfade, jeg har her. Ja. Og så siger jeg, nej, venter. Så kommer jeg bare en lille smule mad i. Ja. Og jeg sørger for, at maden ikke er... Altså, det er måske den almindelige tørkost. Jeg kommer ikke noget ekstra i den her, ikke? Nej. Og så siger jeg så, ja, værsgo. Værsgo. Ja, han vælger den der. Nej, den er god. Så tager jeg lidt pølse her. Prøv at se her. Ja. Værsgo, så lægger jeg lidt pølse i den her, så giver jeg ham den. Så tænker han, det var da lækkert, vi bytter. Så tager jeg lige et stykke pølse her. Prøv at se, vi bytter, så får du den med lidt pølse i. Nej, hvor er det lækkert. Nu er han i forvejen ikke en hund, der har lyst til at forsvare hans mad. Han er meget tryg ved, at jeg tager maden fra ham. Ja, ja. Men havde han nu været en hund, det han så opfatter, det er, jamen, der skal jo ikke noget ved at bytte. Og jeg må det bliver det bedre, ja, kan det bliver sige. Bedre. Og han kan umuligt, holde styr på alle de her skåle. Og jeg kan jo også vælge at flytte dem lidt ud fra det sædvanlige sted. Han bliver fodret for yderligere, ligesom at... Det bliver mange tallerkener, jeg skal frem, for vi har 4 hunde. Ja. Og hvis der så yderligere... Men Gitta, du ved godt, at have flere hunde kan være mere mag, så det må du bide. Det jeg selv finde du må bide det sure kødben og, det og gøre det. Det skal jeg nok gøre. Så vil du være på mad, Liselotte? Skal jeg selv sige, jamen nej, jeg vil lave min hunds mad selv, og man kan få både sporestoffer og vitaminer, man kan putte i maden og så videre. Eller skal jeg stole på det fattige tørkost? Altså jeg vil helt bestemt stole på et godt færdig foder. Ja. Og det vil jeg køre videre med. Alright. For der er du sikret, at tingene er sammensat på den rigtige måde. Ja. Og det kan man godt stole på. Det vil jeg helt bestemt mene. Ja. Det vil jeg helt bestemt mene. Jeg vil lige komme tilbage til kødbensituationen. Så nogle ben her er jo også rigtig lækre, og der oplever vi også nogle gange, at hunden vil forsvare kødben. Og der gælder den samme regel faktisk. Ja. Der er, hvis du og jeg kun havde det her ene ben at dele. Ja. Men hvis pludselig der var... Et minimum af 4-5 ben, ja. Så er konkurrencen den er ikke lige så interessant, vel? Men så det gælder altså... Må jeg stille dig et forfærdeligt spørgsmål? Ja, tak. Fordi jeg har en hund, som holder meget af at være i vores seng. Det er en god sengehistorie. Ja, det er det. Men når vi så synes, at den ligger et sted, hvor vi så absolut skal ligge, ja. Så siger vi, hør, kan du så lige se at komme væk? Og ved du, hvad den gør? Den knurrer af mig. Surprise! Men hvad skal jeg så gøre? Det er uheldigt, men jeg tror, at din hund måske på nuværende tidspunkt anser jeres dobbeltseng for at være en stor hundekurv. Det er det, jeg også er bange. Og jeg kan personligt godt lide at have min seng for mig selv. Ja. Så jeg vil nok sige, Gitta, du må få hunden ud af sengen, og der skal de blive ude et godt stykke tid. Så kan du invitere hunden op på dine præmisser, når du synes, og sige, værsgo, kom op i sengen, hygge, ned igen. Så det er dig, der styrer programmet. Jamen, det kan jeg ikke. Det må du prøve. Og så kan du også... Ja.
Det gælder også Svend derhjemme. Ja, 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 ja. Det er godt, Gitta. Der er noget at arbejde på. Ja, det skal jeg gøre. Kom, Lise Lotte. Jeg vil så længe. Tak. Ja, altså, vi vil ikke, og vi skal ikke tolerere, at vores hunde knurrer af os, men det er der altså også råd for. Nu skal de to hold være klar på dupperne på svarknapperne, for nu skal I til at finde ud af, hvilken dejlig hund, som Gitta nu sidder med dernede. Ikke hvem hunden er, for det ved jeg godt, men hvem er den kendte, berømte ejer til denne hund, som i øvrigt hedder Ibo, og som er en Schappendose, hvis det siger noget. Men Ibos menneske, om Ibo styrer sit menneske, ja, det ved jeg ikke, men jeg ved, at Ibos menneske til daglig styrer mange andre mennesker, nemlig ca. 180 stykker. Han er doktor på lit og har været blandt andet rektor for Roskilde Universitetscenter fra 1970 til 1973. Og professor inden for samfundsvidenskabelige fag, hovedområder og hvad det hedder, fra 1975 til 82. Så er han i øvrigt socialdemokrat. Og han var boligminister sidst i 70'erne. Der kom Fifi. Kunne det være Erling Olsen? Kunne det være Erling Olsen? Det kunne det i høj grad, for det er det. Bravo. Goddag, Ibo. Goddag, Ibo. Velkommen. Der var en, der blev glad der. Den synes glæden er stor. Værsgo og sidde ned, selvom det ikke er formandstolen. Jeg ved ikke, om vi skal vi sidde dernede? Ja, det gør vi så. Schappendose. Jeg ved ikke, om jeg har udtalt direkte, altså minder Olsen, det er til at mærke gøre, ja. Men Schappendose. Jo, der må jo være en i familien, der har et mærkeligt navn, ikke? hvor stammer racen egentlig fra? Den stammer fra Holland, og Schapp betyder, hvis noget retning er for, og dose noget for retning er hund. Okay. Erling Olsen, du er kendt for blandt de fleste af os, tror jeg, for noget af det mest elskværdige og noble, og nu skal jeg nok holde op, men er du lige stande over for din hund? Ja, det kan den jo ikke rigtig svare på, stort set, så synes jeg, at jeg behandler den godt. Den har aldrig fået klø. Nej. Nej, det er nok at skælde den ud. Ja, men hæver du stemmen sådan for? Ja, det gør jeg da. Sit. Oh, ja. Det skal jeg. Jeg bliver helt forskrækket. Du har et dejligt sommerhus ved den dejlige vestkyst. Ja. Og der må det jo være skønt at kunne gå tur med sin hund uden snor. Og det er jo desværre blevet forbudt, altså, fordi der kom en regel om, at når man gik ved stranden, så skulle hunden være i snor i hvert fald om sommeren. Og det skaffede mig i ulykke, fordi Ekstrabladet kom en gang og ville have en artikel om mig, og så sagde de, var det ikke rart at få et billede nede ved stranden med hunden. Og så gik vi på stranden, og der var et smukt billede af mig, der gik med hunden løs ved siden af. Men så var der en dum mand, der skrev i Holstebro Dagblad, at det var dog for galt, at ham der Olsen, han måtte det, som andre ikke måtte, og vi andre bliver knaldet for det på at køre uden cykellygt. Men han kan åbenbart gøre, hvad han vil. Så hvis ikke politimesteren tager Olsen i krebsen, så indklager jeg politimesteren for embedsforsømmelse. Nå, jeg tænkte, at det var midt i agurktiden, at den kunne nok gå pressen rundt hele sommer, så jeg tænkte, at jeg må hellere tage ind til Holstebro og se at få det her afviklet og tilstå og betale min bøde. Og jeg kom ind til Holstebro, og på gågaden, der mødte jeg Frode Nør, en gammel kollega, der nu var tilbage som politibetjent. Og jeg sagde til ham, jeg har jo den her sag, så sagde han, den har vi grint, der er lagt til side, så sagde jeg, jeg må hellere gå ned og få den overstået og få betalt min bøde, for ellers så går den hele pressen rundt. Så greb han mig i armen og sagde, du er anholdt. Men da jeg lovede at gå pænt ned på stationen, Så slap han mig igen. Så gik jeg der ned, og der sagde de til mig, ja, den sag, den har vi altid lagt til side, men nu skal du høre, politiet sagde sådan her, han kan fortælle, at nu er politimesteren blevet indklaget for statsadvokaten for embedsforsømmelse, fordi vi har lagt den sag til side, og det har han rigtig godt af, sagde han med en grin. Men jeg kom jo så ind til politimesteren, så sagde vi, det var Frans Kohn, jeg må nok hellere se at få det her klaret i en fart, og for ellers så går det pressen rundt, og vi blev så enige om, at det kostede 200 kroner at gå med hund uden snor, og 100 kroner ekstra, fordi det var på stranden i sommertiden. Så jeg sagde 300 kroner, det er i orden, og så sagde jeg, nu har jeg jo løst mit problem, men hvad med deres? Det er jo ikke løst, fordi de har jo ikke passet deres embede, de lå mig jo slippe. Så sagde han, jeg fik jo en anklage sammen med et billede, hvor de så
vældig ung ud, og jeg husker dem som en gammel mand, sagde han. Så jeg tror ærligt talt, at det billede, det var taget på et tidspunkt langt før, at de som folketingsmedlem forbød folk at gå med løse hunde på stranden. Sådan endte det lykkeligt. Så endte det lykkeligt, og så fik jeg lov at gå fra politistationen, hvis jeg vil love at holde landets love, i hvert fald, når jeg færdes i hans politikreds. Glemmer det. Nu skal du se, nu skal du have en hund med dig ude på Vestkysten, som du i hvert fald garanteret må gå med uden snor. Værsgo. Tak skal du have. Og god tur derover. Jeg går ud fra, at du skal derover nu. Ja, tak. Tak. Ja, fik holdet ja, ja, point. Ja, ja, ja. Fifi fik 5 point, så nu er det 11-8. Okay, og så kommer Lotte. Og hvad har hun i sin kurv i dag? Ja. Ja, det er ikke kyllinger. Hvad er det? Man er kyllinger, gæs og høns. Ja. Prøv at se. Og vi skal lige have Julia og Lærke ned og styre dem, hvis de skulle finde på at springe ud. Der er jo også noget kæle for, ikke også, Julia og Lærke? Ja, til dem, der bliver tilbage ved knapperne, hvad er det for en race? Må vi få et bud? Der er 3 point at tjene. Nå, så skal jeg hjælpe jer så meget at sige, at det første racenavn er Bichon. Bichon? Ja, det kræver virkelig viden om racerne. Yeah. Så kan jeg også hjælpe med at sige, at det næste navn kunne minde lidt om en stor cigar. Det er kryptisk. En havaneser. Ja. Ej, nu kan jeg altså ikke hjælpe dig mere nu, undskyld. Skal vi sige der sidder, moren? Der vil sidde 100.000 omkring. Ja, lad os lige se moren. Det var en god idé. Vi ser lige moren. Det er mig. Det kommer Lotte løbende ind med lige frem. Det hjælper jeg måske ikke. Bichon og så et eller andet, ligesom havaneser. Nu får I ikke flere muligheder, men I får lejlighed for at beundre dem, og jeg kan så fortælle jer, at det er en bichon. Nej, du kan fransk. Hvad er det? Havanese. Havanese. Åh, flot. Havanese. Ja, sådan er det. Og så skal vi nok lige bare til slut bede om en stilling. Ja, den er sådan, så Pjoske har vundet med 11 point, og Fifi fik 8 point. Nå, det var tæt på. Jamen, det var det der. Ikke? Du jo. Får så den lidt store af Eva Hast Nystads værhund, og jeg tager nummer 2, den er lige så fin. I skal ikke være ked af det. Det og så skal dig. I have... Og det er til jer. Tillykke. Fifi, får den. Ja. Og I får den her. Sådan. Ja. Og så siger vi tak for denne gang først og fremmest til Pjoske og til Fifi, og selvfølgelig også til alle andre. Vi håber, at vi ser jer i næste uge. Tak for nu.